Jeg bliver så træt, og jeg bliver så forbandet, når jeg hører medierne igen og igen fordreje sandheder, fortige ting for den danske befolkning. Tror I virkelig, vi er så dumme? Tror I virkelig, at vi er så nemme at narre og lulle i en søvn? Vågne op, fordi vi er, mange af os er vågnet op allerede. Og derfor kan jeg bare sige, at mange af os, vi ikke finder os i den der form for mediedækning. Det er vores penge, det er borgernes penge, der går til dårligt finansieret public service, som man kalder det. Og det affinder vi os som med. Ja. Problemet er bare, altså det efterhånden er det jo nærmest et comedy show. Altså det er jo næsten for morsomt, både sådan tragikomisk. Altså det er jo næsten for tragikomisk at se, hvordan medierne de fordrejer og forsøger at indbilde danskerne, at tingene er på en anden måde, end det egentlig er på så mange forskellige planer. Det er godt nok enerverende. Virkelig. Jeg bliver så forbandet, når jeg hører kritikerne. Mange af jer derude, mange af jer burde virkelig takke mig, i stedet for at gå på mig personligt, når det omhandler kritikken, og ikke ligesom tage ny viden ind. Altså, jeg blev mødt med faktaresistance, og i stedet for at tage ny viden ind, eller stille sig kritisk, og stille kritiske spørgsmål, og nysgerrige spørgsmål til mig, så bliver jeg så udskammet. Det tager jeg så med, men jeg synes bestemt ikke, at det er det fedeste. Det vil jeg godt have mig frabedt. Det synes jeg godt nok er frækt og vulgært at blive ved med at prøve at lukke munden på mig på den måde og udskræmme mig som ham den farlige eller ham den små ekstremistiske og hvad Søren ellers har fået skudt i skoene. Det vil jeg godt have mig frabedt. Derudover så burde folk virkelig takke mig for at stå op for grundlæggende demokratiske værdier. Altså det her land, det kan ikke spille på det her land kan ikke slække på sine demokratiske værdier eller de grundlæggende menneskerettigheder. Det kan vi ikke. Og derfor så skal vi en gang for alle have stoppet Mette Frederiksen og det forbryderiske slæng til Socialdemokratiet, Seruminstituttet og deres væld af løgne. Og vi skal have stoppet de førende sundhedseksperter udenom Serum, som også bakker op om vacciner, som sørger for at styre pressen til at altså implicit og plædere for hele tiden, at vi hele tiden skal have det der dybt, dybt farlige stik, som jeg håber, at ingen danskere vil have. Og jeg har det bare sådan, vi har jo et frit valg alle sammen, som vi kan træffe. Også når efter vi har fået at vide, hvad vaccinerne rent faktisk indeholder. Alle de her uautoriserede vacciner, der er produceret og udstedt inden for et år. Altså allerede der. Altså en vaccine plejer at tage minimum 10 år at fremstille. Altså, og så laver man ind på et år, altså hvor dømme tror de borgerne er, altså tingene om. Men altså, I burde bare takke mig og alle de mange, mange frihedskæmper og alle de frihedshelte, der står derude hver dag, som enten taler om det på jobbet, som står til demonstrationerne, som har lavet banner, som har delt på Facebook, livestreamet, som har sørget for, at folk i andre europæiske lande stiller sig det spørgsmål, hvad er det lige, der sker for de danske politikere? Hvorfor er de sådan så interesserede i at indføre tvang på jobbet? Indføre et kæmpe påbud om at blive vaccineret? Altså, sundhedsministeren Løgnicke sagde jo i går på pressemødet med hans løgnagtige øjne og hans sleskhed, sagde han jo, at det her var ikke tvang, som om vi tror på det, men det her, det var en kraftig opfordring. Og det vil jeg sige, der er ikke nogen, der skal tro på, fordi det her, det er tvang, uanset hvad. Og vi vil ikke ende som en bolsjevik stat. Vi vil ikke finde os i det her. Og derfor så er der et kog af følelser inde i mig. Og derfor kan jeg simpelthen ikke klare, at hvis at folk de går på mig på det personlige, i stedet for på en eller anden måde at tage det ind i det mindste, i hvert fald at kigge på, hvad er det rent faktisk, jeg siger, i stedet for hvilken måde, jeg fremfører mig på. Danmark må ikke igen ende der, hvor vi er endt. Fordi mange af de uhyggelige ting, som vi har frygtet allermest, med at miste vores frihedsrettigheder, og med at miste tilliden til staten, hvor den, du stolede mest på og holder allermest af, i virkeligheden er din fjende. Det er desværre allerede sket. Og det er så dybt beklageligt, så jeg kan slet ikke have det i min krop, alt det her. Jeg ved, at der har været høring i dag i forhold til det andet udkast, det andet forsøg på at lave den nye epidemilov. Og der skal bare ændres et komma, der skal bare ændres et lille mikromy af et komma, så vil den nye epidemilov for november og december måned her, så vil den kunne træde i kraft her til marts måned næste år, eller måske endda før. Og den er så meget værre end epidemiloven fra marts måned, hvor borgerne ingen chance havde, hvor vi blev taget på sengen,
med at Magnus Heunicke, han blev nærmest enevældig leder, altså næsten mere magtfuld end Mette Frederiksen, på rigtig mange økonomiske, på det økonomiske, på det sundhedsfaglige, og på så mange juridiske ting, altså hvor man kan sende militær ind, hvor man kan altså opløse forsamlinger, hvor du kan, hvor den private ejendomsret, den er sat ud af kraft, altså så mange syge ting, som de har tænkt sig at gøre. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at at de mennesker der, de må nærmest være sådan halvfascistiske, eller de må nærmest være halvsadistiske, at når man nærmest kan stå med en mantra op i hovedet og sige folkesundhed, vi gør alt for folkesundhed. Nej, I gør ikke en skid. Hvis I virkelig kærede jer om danskerne, så havde I måske været med til at sørge for, at hospitalerne kunne isolere de få, som rent faktisk er syge, og så lade alle os andre være i fred, og sørge for, at vi kunne besøge vores gamle, sørge for, at vores børn kunne være i fred på skolerne, sørge for, at vores minkavlere havde deres erhverv endnu, og på så mange punkter, og jeg kunne blive ved. Men det er for koldt at stå herude, så jeg er nødt til at stoppe for nu, men jeg bliver stadig ved med at skrive på Facebook. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at stoppe her i hvert fald. Vi skal have svisken på disken, beviserne frem på bordet, og så er jeg enormt glad for, at jeg har afdækket. Jeg har været med til at smide jeg har smidt bomben under Nye Borgerliges Ungdom og Nye Borgerlige som parti. For lige at bekræfte en ny vigtig detalje, så, som jeg gerne vil have med, så synes jeg, det er interessant at gå ind og læse lidt om lederen fra Hjørring Gymnasium, som jo tog imod statsministeren. Altså statsministeren blev modtaget nærmest, som om hun var en konge eller sultan eller en verdensleder, men dog i et rigtig dårligt lys, vil jeg sige. Hvis I går ind og ser ansigtsudtrykkene, så var der en del, der smilte og så begejstrede, og den anden halvdel, de så ret skræmte og afvisende ud i deres ansigter. Halvdelen af eleverne bare desuden også kunne mundbind. Bemærkeligt det. Så, men derudover, så hende der Elisabeth der, som er formand for Hjørring Gymnasium oppe i Nordjylland, nu efter kloster 5 og det der med den nordjyske nedlukning og det der med, at Mette Frederiksen har holdt med et jerngreb på et usagligt grundlag, altså på et løst grundlag, og har smadret et helt minkerhverv, især i Nordjylland, med nordjyske minkfarm osv., så tog hende her Elisabeth godt imod statsministeren. Jeg ved ikke, om hende Elisabeth selv er socialdemokrat, men meget tydeligt på, at hun er meget begejstret for statsministeren. Når man går ind og læser om Elisabeth, kan man sige, man kan ikke rigtig finde hendes CV, men man går ind og finde ud af hendes uddannelsesbaggrund. Og hendes uddannelsesbaggrund, det er altså, at hun har en universitetsgrad fra Københavns Universitet, hvor jeg ved, at Mette Frederiksen også studeret ved. Og derudover, så har hun rigtig meget med Københavns Universitet at gøre, hvilket Mette Frederiksen også har. Og derudover, så har hun skrevet meget rose om statsministeren. Inde på Hjørring Gymnasiums hjemmeside, der påtalte de dog også den her demonstration, der var imod Mette Frederiksen, og de tilråb, der har været med, at der har været nogle utilfredse borgere, der var fint besøg fra statsministeren, og hun blev taget imod. Nogle var dog utilfredse, andre var meget begejstrede og havde glædet sig til at møde statsministeren og bla bla bla, og hvad skolen ellers, eller gymnasiet ellers stod for, og så videre, også i coronatiden her. Fordi det var det, som de skulle tale med Mette Frederiksen om. Jeg synes bare, det var en vigtig detalje lige at få med. Mette Frederiksen blev modtaget, som om hun nærmest var Putin eller Lukashenko, altså fuldstændig som en velkendt diktator, som man bare havde at bøje for. Det var fuldstændig sindssygt at se den måde, som gymnasiets ledelse tog imod, og kommunen tog imod Mette Frederiksen der i Hjørring Kommune. Derudover vil jeg sige, i forhold til de der tilråb, der var mod hende, i forhold til den der protest, som JFK de afholdte, at jeg havde ikke selv sagt sådan nogle ting, men jeg tager ikke afstand fra det, fordi jeg mener sådan set, at hvis man tager betragtning af, hvad det er, Mette Frederiksen egentlig har gjort, hvis man egentlig tænker sig lidt om, hvad er det, Mette Frederiksen egentlig har forvoldt det danske folk, og hvad er det for nogle restriktioner, sindssyge restriktioner, hun har påført os på et,
på et ulovligt grundlag, altså grundlag som er i strid med vores frihedsrettigheder og borgerrettigheder. Altså hvor man fuldstændig har overrulet borgerne på den måde, altså undertrykt os. Så synes jeg faktisk, det var helt berettiget, at hun fik den der sviner, kan man sige, de der tilråb smidt lige i smasken. Det synes jeg. I forhold til de nazibeskyldninger, der har været mod vores statsminister, der kan jeg kun sige, at jeg føler faktisk, det er berettiget. Jeg havde ikke selv anvendt det sprogbrug, men jeg synes, det er berettiget. Og der var også en sønderjyde, som foran hans, hvad kan man sige, hans kofanger på hans traktor, havde lavet sådan en plakat med Mette Frederiksen i brun skjort uniform, altså i nazi-uniform, derefter minkmorerne, og det er det med at smadre helt erhverv. Og jeg synes sådan set, den er berettiget. Så det var samme tur, hun fik i Jøring, og det, jeg kan kun sige, at sket er sket, og jeg vil ikke tage afstand fra det, det vil jeg altså ikke. Ikke i forhold til det her tilråb der. Der er også grænser for, hvor meget folk skal finde sig i, og borgerne er jo alligevel ikke blevet ekstreme. Hej med jer alle sammen. Så blev det den 2. december. Hej med jer derude. Så blev det den 2. december. Lad os tage fat på julemåneden sammen. Mange prøver at lukke min systemkritiske mund. Det lykkes ikke særlig godt, men det gør det alligevel, fordi sandheden er åbenbart ilde hørt. Den har vi hørt før, ikke? Og derudover så vil jeg også bare sige, at børnens statsminister prøver at gøre alt, hvad hun kan for at ødelægge børnens jul. Det lykkes hun desværre rigtig godt med, og det skal vi have hende stoppet i. Det sindssyge kvindemenneske skal vi have stoppet. Og det får vi gjort. Det kan godt lide. Men frygt ikke, ligesom England Gabriel sagde. Der er gode tider på vej, og december måned er der flere folk, der vågner op og får lys i øjnene i forhold til, hvad der egentlig sker, og i forhold til at få stoppet det her vanvid. Altså, lad være med at tro på smittetallene, lad være med at være bange for smitten, lad være med at holde afstand til hinanden og stå sammen som de forskellige folk, I nogle gange er. Vi skal ikke frygte hinanden, vi skal stå sammen, danskere, det skal vi. Og Danmark, de fører vejen.